Blomster står og vipper forundret og varslende i luftens kølighed. Jeg holder af verden, som den ikke er. Træerne glider hinandens former ind i hinanden, men kun samlet af deres formers form opløselig. Jeg holder af verden, som den ikke er. Jeg samler på grænseløsheder og fliger af ord. Ser på kronbladene, når de løsnes underligt blidt af blæsten, og det senere år drejer bladene ned over jorden, og sneen kommer og dækker det hele, som det er. Jeg holder af verden, fordi jeg holder af ingen. Jeg holder af verden, som den ikke er, og samler på smukke drømme om elskede og forårsbrøde marker